Hej, mor. Velkommen. Ja, vi vidste ikke lige, hvad vi skulle. Nej, hvad skal man lige tage med til sådan en fest som den her? Prøv at, hvis du fortryder, så skriver vi igen. Hvad, Dennis? Du får også kram. Nå, for så. Hvorfor har du taget ham med? Dennis er min kæreste. Nå, okay, det er sjovt, fordi var det ikke sidste uge, du ringede stortudet og sagde, han var moralsk og følelsesmæssig som en 8-årig? Jeg kan også bare vente noget nu. Ja, det kan du også bare. Tror du, du kunne i den her weekend, fordi om 2 dage er det her nemlig overstået, tror du så, at du kunne tilsidesætte din egen behov, så mor kunne få den weekend, hun gerne vil have? Smil. Sig ost. Ost. Jeg kunne ikke have tænkt mig et bedre sidste måltid. Skål, Lester. Og så er der noget rugbrød om eftermiddagen. Og så kører I 6:00. Far ved, hvad han gør. Mor ved, hvad hun vil. Det er det eneste, vi behøver at vide noget om. Jeg kan ikke lade han gøre det. Hun har ikke lært mig nok endnu. Jeg ved slet ikke, hvordan man gør noget. Jeg kan simpelthen ikke sige det. Du skal bestemme, hvad jeg skal gøre. Vi har gjort, hvad vi kunne. Har vi. Jeg står helt og får lyst til lidt joint. Hvis der ikke er nogen af jer, der er noget mod det. Har du noget mere af det der hash? Du havde ret. I ved. Jeg har bestemt mig. Hvad gør vi? Ha ha ha!